Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det onsdag den 2. oktober 2024. Klokken den er 9:45. Jeg havde sat begge ord til 8:30. Jeg kunne slet ikke stå op. Jeg har virkelig været træt de her dage. Der er sket så mange ting, og jeg har lavet noget 24/7. Og så vågnede jeg bare og havde den sygeste allergi. Jeg har det egentlig stadigvæk. Jeg ved ikke, om man kan se det på mig og høre det på mig. Min næse tip klør konstant. Og jeg tager antihistamin. Det er det, der er det værste. Jeg har snakket meget om min allergi og så videre, men jeg tager altid en allergipind, inden jeg skal sove, fordi den er også ret sløvende. Det vil sige, at man bliver ret træt af den. Så jeg tager den altid, inden jeg skal sove, sådan så jeg kan sove på den, og sådan så jeg ikke har en forfærdelig morgen. Og lige i går, så glemte jeg det, lowkey, men jeg valgte også ikke lige at tage den, fordi jeg ville lige se, okay, nu har jeg taget den virkelig mange dage, sådan inden jeg skulle sove, nu vil jeg gerne lige se, har jeg stadig sygt meget allergi. Og det skulle jeg bare aldrig have gjort, fordi jeg vågnede søst, og jeg kunne ikke en skid. Altså mine øjne, min næse, min hals, min gane, min alt var bare sådan i stykker, føler man. Og det er så ubehageligt, seriøst. Det er sådan en ubehagelig følelse. Så jeg gik op og tog en pille og har ligget i min seng, fordi jeg gerne ville have, at den skulle virke, inden at jeg gjorde noget som helst. Og nu kan jeg mærke, at den virker lidt, men det er bare som om, det virker jo ikke helt. Det er bare irriterende. Jeg ved seriøst ikke, hvorfor jeg har så meget allergi. Og lige nu, jeg føler ikke, der er noget allergi i luften. Jeg har også været til lægen, hvor jeg fik endnu en blodprøve og sådan for at finde ud af, hvad det var. Og jeg har lige fundet ud af, at jeg også er allergisk over for hund og kat. Og det har jeg aldrig været før. Og så er jeg virkelig allergisk over for græs. Og så er jeg bare sygt allergisk over for birk. Den er på 90. Altså, det er helt sygt. Og noget, som jeg virkelig troede, jeg var allergisk over for, det var husstøvmidler. Altså støv fra huset. Men det slog jeg ikke ud på. Så jeg forstår ikke, hvad det er, jeg bliver så allergisk over for herhjemme. Åh, ikke sige den kæreste. Ej, det er bare virkelig forfærdeligt, det at sige tæerne, og det året rundt. Og det bliver kun værre med hvert år, der går. Det er bare sådan, Jeg var så til lægen i går. Hun anbefalede mig faktisk at tage til en øre-næse-hals-læge. Men det, der er med min allergi, det er, at jeg har prøvet at tage øjendrupper. Jeg har prøvet at tage de der fucking næsespray. Jeg føler ikke, det hjalp, det der næsespray. For ikke, det smagte forfærdeligt. Det gik bare sådan ind i min næse, og så ligesom ned i munden. Og jeg var ved at kaste op. Så det gad jeg virkelig ikke. Plus, det er ikke ind i min næse. Det er sådan der, det klør herude på min næsetip konstant. Nå, men det var lige en allergisnak. Bare lige sådan, fordi shit, altså jeg er så træt af det. Please, giv mig en vaccine. Giv mig en sprøjte. Altså, det er så irriterende. Så jeg har ligget i min seng og ventet på, at den her pille skulle virke. Og nu virker den heldigvis lidt. Men jeg tænkte bare, at jeg vil vlogge i dag. Det bliver faktisk en stille og rolig onsdag. Jeg har vildt meget arbejde. Jeg har virkelig meget at se til her for tiden. Ikke nok med, at jeg lige har været Barcelona. Og jeg skal by the way have redigeret den der vlog, fordi det var jo meningen, at det skulle komme ud i mandags. Men jeg kommer hjem direkte, skal til Simpeprisen. Så bliver det mandag, jeg har nul overskud. Jeg kan ikke noget, og det er oven på min girls trip til Barcelona, oven på Simpeprisen, oven på alt sådan socialt. Jeg var bare sådan, I was dead. Like, jeg kunne ligge og bare, jeg lå bare. Altså, jeg kunne ikke tage min telefon op og kigge på den, fordi jeg var helt død. Altså sådan, jeg sad bare så Netflix. Og sådan hver gang jeg kiggede på min telefon, og jeg så, der var en, der havde ringet, så blev jeg sådan helt, ej, det kan jeg ikke lige nu, det kan jeg ikke, det kan jeg ikke. Så jeg følte, det var et tegn til, at jeg lige skulle slå min hjerne fuldstændig fra. Og så startede vi bare tirsdag. Bum, masse aftaler. Jeg har slet ikke fået redigeret min vlog færdig. Jeg sådan har redigeret den raw halvdelen, men jeg tror også, mange glemmer, at med YouTube, det tager bare sygt lang tid at lave YouTube. Fordi redigeringsarbejdet tager bare flere timer, og det skal virkelig passes ind i din dag. Altså, du skal have tid til at sidde og virkelig være sådan på kontorarbejde. Så den har jeg sagt til mig selv, at jeg skal forlade i dag, men jeg har også en masse andre kampagner. Så vi må egentlig bare i gang. Og jeg har ikke vasket mit hår, siden jeg var i Barcelona, fordi jeg har bare haft sleek frisyre. Så jeg tænker, at jeg skal ind og vaske mit hår. Det ser også lidt vildt ud lige nu. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang den her vlog. Og jeg vil som sagt lige hoppe i bad, og så vender jeg tilbage. Tada! Det var faktisk virkelig rart. Wow. Jeg føler, det hjalp sygt meget. Jeg ved ikke lige, altså sådan på min allergi og sådan noget. Men det får det også bare altid rart efter et godt brusebad. Nå. Men nu kan jeg lige vise jer sådan en after shower routine. Jeg har lige brugt den her, som jeg bare har fugtet min krop med. Den er faktisk meget lækker. Jeg elsker sådan nogle cremer, der ikke er svære at skrubbe ud. Eller sådan, forstår I, hvad jeg mener? Smøre ud. Det elsker jeg. Og nu er min hud virkelig sådan dry, så lige nu kan jeg rigtig godt lide at bruge en kombination af de her to produkter. Det her, det er Clarins Double Serum. Det er faktisk første gang, jeg sådan tester den af. Jeg var til et event med dem, hvor at jeg så fik den her, og der står blandt andet Louise på den. Det synes jeg er så sødt. Det er en Double Serum, fordi at den både er oliebaseret og vandbaseret. Fordi man kan ikke blande de to ting, noget med ingredienserne og sådan noget. Men alle snakker så godt om den her, så nu er jeg også begyndt at bruge den, og
Jeg synes også, den er god. Den dufter vildt godt. Så først serum på, og så lader jeg lige den sidde lidt. By the way, i går, der var jeg inde i Sephora hos Benefit ved deres sådan brow bar, hvor jeg fik lavet min øjenbryn, og jeg har aldrig haft så flotte øjenbryn før. Jeg fik ikke lavet brow lamination, det kan man dog også. Jeg fik bare ligesom farvet min bryn og rettet dem til. Og wow, de har virkelig styr på det derinde. Prøv lige at se. De er så snatched. Det er så flot. Og så er jeg også helt vildt med den her Kiehl's Ultra Facial Cream. Det er min anden. Jeg elsker den her. Den er bare, den er blød og frisk og fugtgivende. Altså den er virkelig sådan silkeblød at påføre. Så den er jeg virkelig glad for. Og så er det blevet tid til mit hår. Jeg er sådan ret overbevist om, at jeg har krøller. Fordi hvis I ved, hvordan min mor ser ud, så har hun de vildeste naturlige slange krøller. Og jeg sådan, har altid haft lidt wavy bølget hår. Lige nu har jeg jo ikke så langt hår, som jeg gerne vil have. Jeg er i gang med at gro det ud. Men dengang jeg virkelig havde langt hår, så kom de der bølger og waves også virkelig meget frem. Og jeg tror, jeg ville kunne gøre alt muligt for at få mere krøller. Men så igen, jeg kan ikke lide det der sådan crusty krøllelook, hvis I ved, hvad jeg mener. Det der, når man tager sådan en creme, og man ikke rærer det igennem. Jeg kan godt lide at rive mit hår igennem, så det ser blødt ud. Og ikke så det ser sådan produktet ud, hvis I ved, hvad jeg mener. Så nu gør jeg egentlig bare lige det, som jeg altid har gjort, og som jeg plejer. Men jeg gad godt prøve at eksperimentere lidt med det der krølleshow, og se, om jeg kan få noget frem. Jeg tror også, det har været sværere nu, hvor mit hår har været meget damaged. Mit hår har jo virkelig lidt efter, at jeg havde fået det afbladet i 2 års tid. Ej, hvis ikke mere. Men i starten så tænkte man, ej, det kan mit hår godt tåle, men så rammer det bare sådan her som en mur, og så er der bare no way back. Så nu får jeg det som sagt ikke farvet, og det har jeg ikke fået gjort i 1,5 år. Så det er alligevel vokset ret meget ud, men jeg har bare meget lyst hår, så jeg kan knap nok se min udgroning. Derfor var det måske også lidt latterligt, jeg sådan fik det farvet. Jeg kan faktisk også bare meget bedre lide sådan det der lidt mere naturlige hårlook, i stedet for det der helt lyse platinblonde hår. Og jeg har det også sådan, jeg føler, at alle har fået tildelt deres naturlige hårfarve af en grund. Jeg tror vitterligt bare, at det er den, der matcher dig og din hudtone, øjenbryn, øjenfarve allerbedst. Nu ringer min kæreste. Hej søde. Hej. Nå, men jeg kan rigtig godt lide at bruge min hårolie fra Kerstase. Og Victoria Garber har lært, at man lige skal varme olien op i sine hænder i sådan noget tid. Jeg tror, det var sådan 30 sekunder, for at den sådan virkelig virker. Men sådan er det faktisk med mange produkter, så skal man varme dem op i hænderne inden. Det var sådan, jeg ikke vidste. Men så lærer man jo så meget her på internettet. Så tager jeg den egentlig bare i mine længder. Den her olie, den er synes så lækker og godt nede i spidserne. Så, og et produkt, som jeg også er blevet virkelig glad for at bruge, det er den her Fresh Shield Spray fra Moroccan Oil. Den dufter seriøst også bare så godt. Men hvis du har tendens til at få sådan lidt frizzy hår, så er den her seriøst en lifesaver for dig, fordi man sprøjter den egentlig bare i håret, og den dufter også bare sindssygt godt. Den dufter sådan frisørprodukter, hvis I ved, hvad jeg mener. Og så bliver den aktiveret, når du varmebehandler dit hår. Det vil sige, hvis du føntør dit hår, så bliver den sådan, altså så virker den virkelig godt. Så får du seriøst det sådan glatteste, blødeste, silkebløde sådan hår. Det er så flot. Men nogle gange tager den altså også bare i, fordi så føler jeg også bare, når det lufter lidt, så frizzer det ikke så meget, og sådan bare ekstra blødt og sådan, ja, non-frizzy. Så, det var min out of shower routine. Men det er blevet tid til, at jeg lige skal have mig noget morgenmad. Klokken er snart 11, så det var på tide. Jeg har godt nok haft lidt svært ved at komme ud af fjerne i dag. But I'll blame it on the allergy. Som I så for 2 vlogs siden cirka, så fortalte jeg, at jeg var begyndt at lave overnight oats. Det gjorde jeg også i går. Tada! Det er altså virkelig lækkert. Det er altså sådan en her portion. Og det smager altså bare virkelig godt. Den her gang har jeg faktisk taget noget nyt vaniljeproteinpulver i, så det har jeg faktisk ikke smagt med. Taste test. Smager stadig godt. Det er med havregryn, chiafrø, kakaopulver, lidt vaniljesukker, eller sådan honning af agavesirup. Det kan man også bruge til sådan lidt sødme. Vaniljeproteinpulver, en klat vaniljeskyr og havremælk. Og så blander jeg det alt sammen, og så topper jeg med sådan nogle frysetørrede hindbær. Det synes jeg mega lækkert og sådan totalt dessertagtigt. Den er virkelig god i dag. Ja. Men jeg skal lige registrere det i min app. Jeg har snakket før om appen Lifesum. Det er den her app, og jeg er lige nu inde i en periode, hvor jeg bruger den, fordi jeg har et mål. Lige nu er mit mål nemlig at tabe lidt fedt. Det vil sige gå lidt ned i fedtprocent. Vi snakker ikke meget. Det er bare lige for at blive shredded lidt. Fordi hen over sommeren, der tog jeg lidt på. Jeg vil i hvert fald bare gerne lige blive lidt mere tonet og få mine muskler lidt mere frem, og det kan man bedst ved lige at tabe lidt fedt. Så derfor så er jeg på sådan et mini-cut, kan man godt sige, men hvor jeg prøver at få mange proteiner ind, sådan så jeg stadig ligesom bevarer mine muskler. Og det er lidt sådan et mål, jeg har hen over det her efterår og vinter. Og de her perioder, hvor jeg har haft sådan et her mål, så har Lifesum altså bare virkelig været min hjælpende hånd. Jeg har også Lifesum Premium, det har jeg egentlig altid haft, fordi man kan bare så meget mere. Jeg kan lige sætte en tabel ind her, som viser, hvad man kan med premium versus den
sådan en gratis version. Egentlig så er det her en app, der ligesom er med til at track al din mad. Men den kan også bare så meget mere. For eksempel nu i dag. Jeg har jo lavet det her overnight oats. Så hvis jeg går ind på morgenmad, så har jeg herunder lavet min egen opskrift. Det er den øverste her. Og det vil så sige, at det er præcis sådan en her portion. Dog skal jeg lige tilføje noget. Jeg har jo suppleret med det her vaniljeproteinpulver, så det skal jeg lige tilføje også. Og jeg ved ikke, om I så det, men jeg scannede vidderligt bare lige stregkoden, dyt, og så kommer det ind. Det er seriøst så smart, og det kan man gøre med alt mad. Vi får også HelloFresh, og mange af retterne, de er også derinde. Så det er totalt smart, at man sådan kan tilføje retter. Det er bare jo ikke kun med premium, at man kan gøre sådan, så man kan lave sine egne opskrifter osv. Jeg har selvfølgelig også en rabatkode til jer den her gang, og det vil være via et link nede i beskrivelseboksen. I kan altså spare 55% på premium abonnement, og hvis I vil i gang med at bruge LiveZoom, så synes jeg helt klart, at I skal prøve at benytte jer af premium, fordi at man kan bare sygt mange ting. Og LiveZoom er heller ikke bare den her sådan kalorietæller app, fordi det kan også blive sådan lidt. Men der er alle mulige forskellige ting herinde. Du kan også se sådan dit status med, for eksempel hvis du har et mål om at tabe dig, eller har et mål om at tage på, eller bare har et mål om at få noget protein ind i din kost, eller gerne vil sådan prøve at spise lidt sundere, eller bare generelt vil have en større forståelse for, hvad er godt nærende med, og hvad er ikke så godt. For eksempel efter jeg begyndte at bruge den her app, så har jeg lært sygt meget. Sådan, jeg har fået en virkelig god forståelse for, sådan, hvad er godt og hvad er ikke så godt, og nogle gange bliver man mega snydt. For eksempel så havde jeg ingen idé om, at der var så mange kalorier i olivenolie og pesto og smør. Shit! Ikke fordi, at det overhovedet holder mig fra at bruge de her ting, men det giver bare en virkelig god sådan, forståelse, også hvis man har det sådan, at man er mega forvirret over, hvorfor er det, jeg bliver ved med at tage på, sådan, hvad er det, jeg gør? Og igen, disclaimer, selvfølgelig alt med måde. Jeg vil også sige, at hvis du har et svært forhold til mad, men så vil jeg nok anbefale dig ikke at begynde at bruge den her app, fordi det handler virkelig om, at man har det rette mindset til det, føler jeg. Men jeg er i hvert fald glad bruger af den her. Da min kæreste var ude at rejse, der var jeg sådan ret ked af det, og jeg var ret sådan, ja, spiste aftensmad alene og alt det her, så jeg kunne rigtig godt lide at bare virkelig hygge mig og spise en masse mad. Og det er selvfølgelig også helt fair, men der tog jeg også nogle kilo på, hvilket også naturligt, kan man sige. Og så hen mod sommeren sidste år, der ville jeg bare gerne tabe de her kilo, så der tabte mig faktisk 5 kilo, og det var så med hjælp fra, ja, LiveZoom. Så jeg ligesom kom back to my normal body. Med LiveZoom Premium, så får du også mulighed for at prøve alle de her diæter af. Der er alt muligt. Der er både i forhold til sådan noget med faste og noget med vægttab, og der er også sådan proteinrig. For eksempel så er der en, der hedder vægttab med proteiner. Synes jeg er meget sej. Skandinavisk mad. Ketogen strength. Der er også noget til en løbers kost. Den gad jeg faktisk også godt prøve. Og inde under alle de her diæter, så er der også bare sindssygt mange mega fede opskrifter. Altså man kan virkelig få sådan inspiration til lækker sådan nærende sund mad herinde. Så du får en hel plan med indkøbslister og alt muligt. Det er virkelig smart. Jeg har lige sat mig ind i min sofa, fordi jeg er begyndt at se. Ej, min ske. Den sank. Jeg er begyndt at se den nye Netflix-serie Monstre, historien om Lyle and Eric Menendez. Jeg har set den her sag meget på TikTok, og wow, allerede sindssygt. Disclaimer, det handler om nogen, der har myrdet sine forældre, så hvis man er lidt sart, kan man måske ikke lige se det. Den ser sådan her ud, den er på 9 episoder, og jeg er lige kommet til episode 4. Den er bare virkelig spændende, så kæmpe anbefaling. Jeg skal lige finde mig et outfit for i dag. Og i går, der var jeg inde i butikken Nord, hvor jeg fandt den her flotte stribede polo fra Neo Noir. Så jeg tænker, at jeg gerne vil lave et look med den her. Så vi ses, når jeg lige har fundet et outfit. Så, dagens outfit. Bukserne her, de er fra Mango. Jeg købte dem faktisk, da jeg var i Barcelona, så yay! Men sagen er den, at her kl. 12, der skal jeg lige et smut til Valby. Og det er fordi, at der er en mega sød pige. På TikTok spottede jeg hende, som laver alt sådan noget med bryn og vipper. Og nu fik jeg jo lavet bryn i går, men jeg ved også, hun laver sådan noget brow extensions. Så hvis man ikke har så fyldig bryn, så sådan kan man vitterligt få brow extensions hos hende. Men jeg mangler virkelig et lash lift, og det laver hun også. Så jeg skal derhen til hende i dag her kl. 12. Så jeg skal smutte her om et kvarters tid cirka, og det glæder jeg mig til. Jeg er hoppet i overtøjet. Det er så blevet virkelig koldt, synes jeg. I går der frøs jeg hele dagen. Så jeg ser altså sådan her ud. Tada! Og jeg har taget min bamsesko på, fordi det er virkelig koldt. Men det kan faktisk også godt noget. Den her bomber fra Naked, den er også bare virkelig varm og dejlig. Og så har jeg min Sound Venue høretelefoner på, som jeg har købt her i sommer. Og jeg har lagt mærke til, at man kan bruge dem som ørevarmere. Det er altså så rart, når man cykler og sådan noget. Det er ikke nødvendigvis, at jeg hører noget. Jeg bruger dem bare, fordi at de varmer bare. De sådan, der kommer ikke noget vind på ens ører. Det er så luksus. Plus, de ser virkelig stilet ud, så virkelig nice. Nu skal jeg bare en smuttur til Valby, og jeg tænker altså bare lige, at jeg tager toget. Så der skal vi ned nu.
Så er jeg kommet til M. Revive. Jeg har fået det flotteste lash lift nu. Altså, det er så pænt. Wow. Og vil du være med? Det er Michaela. Oh my god, det her. Lashbacks. Det er fordi, hun har fulgt med i så lang tid, og hun er seriøst så sød. Hun har salon lige her ved Valby station. I skal lige se, hvor det er. Det ser så tæt på stationen. Det er mega nemt at komme herhen. Den er lige der. Og så har hun den her flotte salon. Altså seriøst, jeg elsker den. Og det her, det er hendes logo. Og hun er seriøst så sød. Hun har nogle gaver med til mig. Det er så sødt. Så cute. Prøv at se, hvad hun har samlet til mig. Og Kinder. Og så har jeg lige fået den her også, som er en olie til Buena Vipper. Ej, men jeg tænker i hvert fald, det er her, jeg kommer til at få lavet mine øjenbryn og øjenvipper fremadrettet. Du er virkelig dygtig. Du er virkelig dygtig. Og jeg er helt sådan overrasket over det her. Du er så sød og virkelig sej, synes jeg. Ej, altså jeg kan ikke snakke om... Jeg forstår også godt. Det er lidt nøje, når jeg kommer her og bare filmer. Du kommer bare ind og ser, jamen jeg vlogger i dag. Ja, okay! Jeg er virkelig glad for dem. Det blev så pænt. Virkelig pænt. Wow. Så kæmpe anbefaling. Kom med! Nu er jeg kommet tilbage til Vesterbro, og jeg vil lige hurtigt hoppe i Netto for at handle ind til noget frokost. Jeg så, min kæreste havde noget til at lave en sandwich derhjemme, men jeg vil lige have nogle flere ingredienser, så kan jeg nemlig få noget lækker frokost, når tiden nærmer sig det. Så ja, Netto, here I come. Jeg har været ude at handle. Nu skal I lige se, hvad jeg har købt. Jeg har købt carpaccio. Det her, det er en snack for mig. Jeg elsker carpaccio. Så jeg har købt noget hakket kylling, som jeg godt gad lave et eller andet med en af de her dage. Mit yndlingsrugbrød, en tomat. Så har jeg købt æg. Jeg har købt baked beans. Jeg har købt en serrano pizza. Jeg har købt kikærter. Så har jeg købt snittet spidskål, som jeg også tænker, man kan lave en salat ud af eller sådan noget. Så har jeg købt det her lækre salat, crisp salat. Og til sidst, så har jeg købt ost. Det var lige min handletur, men jeg tænker faktisk, at jeg her til frokost vil lave mig selv en sandwich. Jeg spottede lige, der var sådan en her tilbage. Så den tænker jeg lige, at jeg vil lave noget ud af. Og jeg tracker jo min mad inde i Livezoom, så jeg skal selvfølgelig også lige track min frokost. Det er altså smart. Og jeg tænker, at jeg vil tage noget kylling i min sandwich. Jeg kan godt lide at varme min kylling lidt, så jeg bruger lige min panini-grill. Sådan der. Og så skal jeg lige varme mit brød også. Jeg tænker også lige, at jeg vil lave en lille pesto-dressing til. Ej, fuck, der er kommet mug. Jeg har en rød pesto her, det bliver så den. Jeg blander det lige med lidt creme fraiche. Hvis den er sådan lidt for tyk i det, så plejer jeg også bare lige at tage lidt vand i. Så kan man nemlig bare lige sådan tynde den lidt ud. Sådan der. Og jeg tænker også lige, at jeg vil have et par skiver tomat i. Det er også bare lækkert. Så er min brød færdig, så jeg smører det lige med den her dressing. Og så tager min kylling i, min tomat. Og jeg havde lige noget salat liggende, som jeg tænker, jeg lige bruge først. Så er der sandwich. Vi skal lige smage den. Mmm, virkelig god. Og jeg fik den også i tracket ind i Livezoom. Jeg har allerede fået 58 gram protein i dag, og det er faktisk meget godt. Heroppe kan man se, hvor meget fedt, kulhydrat og protein man har indtaget. Jeg plejer altså at være en meget sådan ryddelig person. Jeg er i hvert fald meget et ordensmenneske. Jeg kan godt lide, når min lejlighed er pæn, og der er ryddet op. Men der er simpelthen sprunget en bombe herinde. Jeg ved ikke, hvordan det her kunne lade sig gøre. Men nu skal I lige se. Ægte, jeg ved ikke, hvad der foregår. Men det her, det er resultatet af, når man ikke har haft et sekund til sig selv, og man har lavet noget 24-7. Jeg føler, at inden jeg overhovedet kan få redigeret video eller skudt kampagne, at jeg er nødt til at have styr på det her hjem. Så ja, nu laver jeg lige en before and after. Fordi det her, det skal bare overstås, og jeg ved synes ikke, hvor jeg skal starte. Lidt bedre. Jeg fik lige fjernet alt, der var her på gulvet. Det, der står herover, det er ting, som jeg blandt andet skal have med til loppemarkedet. Det er nemlig sådan, at platformen Tice, hvor jeg blandt andet også sælger mit tøj på. Jeg hedder by the way Louise Madsen derinde, ligesom jeg gør på Instagram, så I kan hoppe ind og følge mig. Men jeg er begyndt at samle lidt sammen, fordi at søndag den 13. oktober, der har jeg en stand hos Tice loppemarked. Det vil jeg bare lige sige i god tid til jer, så kan det være, at I lige kan sætte et kryds i kalenderen. Men jeg kommer til at sælge en masse fedt tøj til billige priser. Og jeg har også en masse mega lækre, ubrugte produkter. Altså, der er vitterligt alt. Og det er bare fordi, at det er jo ikke nogen hemmelighed, at man som influencer får ret mange ting tilsendt. Og det er jeg bare mega taknemmelig for. Men det ville være umuligt for mig at bruge alle produkter. Så vil jeg hellere give produkterne til jer, så kan det være, at I bliver mega glade for dem. Jeg har samlet sådan en hel ting her med en masse lækre ting, så hvis I godt kan lide sådan noget, så kan I jo også godt komme forbi. Jeg har også makeup og sådan noget med den her gang. Og så selvfølgelig tøj. Men det er på Store Kannikestræde 19 i København, og det er fra kl. 10 til 15. Så det er mega
mega fedt, og jeg glæder mig mega meget. Det vil jeg bare lige sige til jer. Så ja, det var virkelig rart lige at få ryddet op. Prøv at se, hvor meget der sådan gemmer sig, der også bare skulle smides ud. Alt det her. Så det skal jeg faktisk lige ned med. Klokken den er blevet 4:15, og jeg skal til at skyde en kampagne nu, så jeg tænker lige, at jeg vil tage behind the scenes her. Det er sådan, at jeg har min sådan egen arbejdskalender med forskellige kampagner. Og det er selvfølgelig en proces, man lige går igennem, før en kampagne den kommer igennem. Men noget af det, som vi også laver meget i Road Studio, som er det agency, jeg sådan er ved, det er, at jeg selv må formidle et brief. Så det vil sige, at det er ikke kunden, der ligesom beskriver, hvad jeg skal sige og gøre og har specifikke krav. Selvfølgelig vil der altid være nogle CTA's, altså call to action, for eksempel. Det er den her rabatkode. Vi kunne godt tænke os, du nævnte det her. Men i mit agency gør vi det altid sådan, at jeg sender en content-idé. Det vil sige, at jeg lige går i tænkeboks og tænker, okay, hvordan kan jeg formidle den her kampagne sådan på bedst mulig vis? Sådan gør det mest mig-agtigt og gør det mest spændende for jer. Så jeg har lavet en content-idé til den kampagne, jeg skal til at skyde i dag. Og i dag, der skal jeg både lave en Instagram-reel og en storyline på 3 sekvenser. Okay, det bliver virkelig sådan arbejdsagtigt det her. Men nu tager jeg virkelig i bagom. Det, hvad det her er. Og jeg skal lave en kampagne med Lumene, som kommer til at køre på min Instagram. Så jeg har ligesom beskrevet, hvad jeg vil lave, og det har kunden så godkendt. Så det er mega fedt, og så går jeg ind i mit lille program her, der hedder Asana, som er min arbejdskalender, hvor at min agent også skriver kommentarer. Og her kan jeg lige se, at der er nogle ting, jeg lige skal være opmærksom på. Noget med, at Matas lige nu kører en discount campaign. Og jeg skal nævne Lumenes shade range. Okay. Perfekt. Så nu går vi lige ind i mit soveværelse, og så finder vi lige de produkter, som jeg skal bruge. Jeg har lige fundet produkterne frem, og så tænker jeg, at jeg vil lave et lille setup herhenne. Så det her, det er mit setup. Jeg har købt sådan en mega fed telefonstativ og en virkelig fed lampe. Altså prøv lige at overveje, hvor godt lys den giver. Og jeg har bare købt dem på Amazon. Det var Victoria, der lige viste mig nogle gode links. Så det ser altså sådan her ud. Shooting content. Så fik jeg skudt mit content. Jeg skulle også skyde lidt af det på det her lille digital kamera. Og skyde nogle billeder på min iPhone. Så nu skal jeg lige have det hen på min computer, og så skal jeg redigere det. Det er altid det, der plejer at tage allerlængst tid. Så blev klokken 18, og jeg fik lavet alt det, som jeg skulle lave i forhold til den her kampagne. Så nu kan I lige se. Nu har jeg sendt alt det her til godkendelse, så ja. Det er faktisk blevet mega fedt. Det er altid mega nice at lave noget, hvor man virkelig synes, at det er virkelig fedt. Og at det sådan er turned out to be good. Det kan vi godt lide. Han er i skole. Klokken den er blevet 18:30, og hvis jeg skal nå til håndbold og cykle kl. 20, så må jeg hellere gå i gang med noget aftensmads madlavning. Og i dag der skal vi have crispy kylling i airfryeren sammen med nogle kartofler i ovnen og noget salat. Så det er egentlig bare det, jeg skal lave. Så har jeg lavet mad. Det her lækre sådan crispy kylling mums med kartofler og noget kålsalat. Så det er mega lækkert. Og så har jeg også lige lavet en aioli dressing til. Og jeg har lige tastet sprød barbecue kylling ind, fordi det er det retten den hedder. Og den er altså lige her på Livesum. Så den registrerer jeg egentlig bare lige som aftensmad. Sådan. Nu skal vi lige smage den her kylling. 10 ud af 10. Klokken den er 10:15. Jeg er faktisk med ikke at tage til håndbold i dag. Det plejer jeg ikke at gøre. Men jeg har følt mig sådan lidt præget af den der allergi, jeg virkelig sådan fik i morges. Og jeg har bare, ja, som sagt, haft virkelig travlt i forhold til de ting, jeg skulle redigere. Så jeg prioriterede simpelthen lige at blive hjemme. Også fordi, at i går, der var jeg til reformertræning og spillede håndboldkamp. Vi vandt, og vi scorede 27 mål. Det er virkelig mange mål. Og derudover, så skal jeg til reformertræning i morgen tidlig igen. Så jeg synes bare, at det hele var lidt meget. Så jeg prioriterede lige at blive hjemme og få redigeret min Barcelona-blog færdig. Så nu er den blevet sat til upload. Jeg skal bare lige få lavet mig et thumbnail. Det plejer også at tage en del tid. Og så kan jeg ligesom holde fri for i dag. Jeg ved ikke lige, hvor spændende den her dag har været. Jeg føler, der har været ret meget jappe-jappe. Men husk, at jeg har den her rabatkode til Livesum. I er ret mange, der skriver til mig tit og spørger, om jeg har en rabatkode. Men det har jeg altså nu, og det er på Livesum Premium. Og jeg kom også lige til at flække en af de der Kinder Bueno'er, som søde Michaela gav mig. Så den har jeg også lige tracket hernede i snack. Men det er sådan her, min dag ser ud, og jeg prøver egentlig bare at holde den under de 2.000 kalorier, fordi mit D-vægtsindtag ligger på de omkring 2.000.
Også når jeg er meget aktiv og sådan noget. I dag har jeg så ikke været så aktiv. Men jeg plejer at være ret aktiv med både løb og håndbold og fitness og nu også reformer. Men der skal selvfølgelig også være plads til hygge, og man lever også kun én gang. Så alt med måde. Link in description. Og så tror jeg egentlig bare, jeg vil sige, at hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv glas. Så vil jeg like din kommentar. Det bliver en god nat herfra, og så ses vi selvfølgelig i min næste vlog på næste mandag. Og i alle mine nye fremtidige videoer. Husk at abonnere. Hej! Let's get it, I'm the bone, I'm in this mess.